Det er snart 30 år siden Willy Jønsson og de andre i Gasolin var Danmarks Beatles. I aften mødtes de igen til gallapremiere. Gasolin, og i den anledning bliver bandet genforenet for første gang i 28 år. Og Niels Frid, er de fire kommet? De fire medlemmer af Gasolin forventes at ankomme her til Imperial Bio et par minutter i 9:30. De vil komme sammen med deres respektive koner, så vil de trænge igennem kaoset her op på scenen og lade sig hylde af alt folket. Det er sådan, at alt, hvad der kan krybe og gå inden for kultur- og musikliv, er mødt op her i aften for at se den splinter nye film om gasolinerne, hvor de følges fra de første år, hvor de kører instrumenterne rundt på trækvogn i København, til nedturen til sidst i 78, hvor Frans Becker lige befinder sig på socialkontoret 14 dage efter, at bandet er opløst. Sikke en tur, de har været igennem, og en af dem, der har fulgt dem fra sidelinjen og som kollega gennem alle årene, det er dig, Peter Belli. Da du møder dem første gang, kan du så se, der er kimen til noget stort i de fire gasser? Det var første, anden eller tredje gang, tror jeg. Men det er jo fordi, de aldrig har givet op. De har jo været ligesom jeg selv var i starten. De har jo prøvet at varme op til de store navne ude rundt omkring i Danmark. Og lige pludselig så var der en klang i dem. Jeg kender jo Willy Jønsson fra før de blev dannet, og før jeg faktisk fik tur i den med rivalerne. Lige efter den tur, der havde jeg jo så Seven Sounds i Big Band. Der spillede Willy Jønsson på orgel. Det er der ikke ret mange, der kan huske. Peter, hvad er det, der gør dem så store? Jamen det er deres klang og deres budskab i sangene, teksterne og deres intense udråben af et eller andet. Altså ligesom da vi startede med Pigtråd, der fik det her rock'n'roll-team langt ud over scenerne, så folk de blev næsten forelsket i dem på et tidspunkt. Det er jo det, der er skide godt ved at lave sådan noget musik, at publikum forstår det. Tak skal du have, Peter, og tak herfra. Tak. Som øl og smørbrød. Det er 28 år siden de sidst stod på en scene sammen, men i aften skete det igen. Kim Larsen, Frans Beckerli, Willy Jønsson og Søren Berlev kom for kort tid siden til gallapremieren på den nye film om Gasolin. Og selvom de hverken ville spille eller synge og knap nok ville tale, så var publikum strømmet til. Der var en ganske særlig summen i Imperial-biografen i København her til aften. At se gasserne samlet, det er jo noget, man har gået og spekuleret på, om man fik lov til. Altså, jeg har set dem samlet en gang før inde i Danmarks Radio, da jeg selv var 8-9 år gammel. Og det er den eneste gang, jeg kan huske, at jeg har fået kuldegysning af at møde nogle kendt. Mest summende var nok manden, der har formået at få alle fire medlemmer af Gasolin til at fortælle deres historie. Hvad betød Gasolin for dig? Det betød, at jeg opdagede rock and roll, altså da jeg var 10-12 år gammel. Det var simpelthen min DNA på alt, hvad der hedder rytmisk musik. Altså for det første var det noget, man ønskede brændende. Man ønskede brændende at komme til at spille noget musik. Det var ligesom, man havde lyst til at lave. Og det var lige fra man vågnede om morgenen, til man gik i seng. På mindre end 10 år nåede gruppen en status i Danmark, som havde været forbeholdt bands som Rolling Stones. Vi kunne bare ryge cigaren og møde op til lydprøven og brokke os lidt. Og så, når det så ellers var i orden, så kunne vi jo så gå ud og spise en fin middag og komme tilbage og starte koncerten præcis kl. 8. I aften ankom de drypvis Søren Berlev på trommer, Frans Beckerli på guitar, Kim Larsen på gavflab. I må vente. Og Willy Jønsson på bas. Synes jeg, det er sjovt. Jeg synes, det er enormt sjovt. Jeg har ligesom sagt, jeg ved det her, det er et cirkus, jeg kommer ind til. Let's join it. Simpelthen. Og skrevet dansk kulturhistorie, rockhistorie. I aftes, så var de for en stund samlet igen. Her er Gasolin så samlet igen for første gang siden 1978 på scenen i Imperial Bio i København i aftes. Her takkede Willy Jønsson blandt andet en bestemt person. Det er faktisk Kims mor, Eva, fordi hun faktisk som en af de første overhovedet, det var det, vi overhovedet kunne bo i Kerteminde, og vi plyndrede i hendes køleskab, og jeg tror også, vi lånte til bussen. Og vi havde ikke ret mange penge. Gasolin var samlet på grund af premieren på filmen om Danmarks vel nok mest kendte rockband gennem tiderne, instrueret af Anders Østergaard. Vi spiller godt, og folk kan lide det, så kan vi få tælleapparaterne til at køre. Jeg synes, den er utrolig godt skruet sammen, og jeg synes, Anders er meget dygtig. Det synes jeg fremgår tydeligt. Så nu er du inde og se filmen. Hvad synes du om den? Den der fik ånd og sjæl med. På den måde var den god. Ellers var den måske lidt for langsom til min smag. Til mig og mine venner.
Sange som Rabalderstræde og Kvindemin spilles stadigvæk den dag i dag. Rigtig mange kender 70'er-bandet Gasolin med Kim Larsen i front, og deres historie er vores historie. Vi skal jo have en trommeslager, og lige pludselig står Bjørn Ulbjerg der, og det siger sådan også med det samme. Klink, Bjørn Ulbjerg, du passer lige ind i selskabet. Fint, her er vi. Nu er vi den kvartet, vi skal være. Ligesom Beatles. Gasolin for mig, det er en del af vores historie og en del af vores oplevelser. Den der energi og optimisme, de har deres sange, det forener en masse ting, både rock og roll og vildskaber og poesi. Se din by fra tårnets top. De lærte os at elske København, ikke? Og solen skinner på Orlands kasket, og det er Rabalderstræde er en gade. Alene at få det til at rime, det er jo en sproglig kunde. Og så den kombination af de personer er jo næsten for mig, undskyld, bliver det højtideligt, mytologisk, fordi du har den personkombination af de forskellige energier, der skal til. Der er ingen af dem, der ville kunne have lavet det alene. Og det kan jeg godt lide. Der kunne fodboldlandsholdet fandme lære noget der. Jeg var på vej hjem. Det synes jeg er det fedeste noget, fordi jeg minder så meget om noget, jeg prøvede før. På vej hjem, og så mødte jeg nogen med en flaske rom, og så blev jeg skidfuld og kom hjem, ikke? Ja, og dansede ding-dong og king-dong og vågnede op næste dag. Det har jeg prøvet alt for mange gange, så jeg tror, det er det nummer, jeg bedst kan lide. Hvordan har det været at få vækket alle de gamle minder til live igen? Det har da været meget sjovt, altså. Jeg holder en lidt distance, fordi det er jo et gammelt bolsje, men jeg kan jo ligesom mærke de sidste 14 dage, der kan det nok være, halløj, hvad sker der og sådan noget. Det er meget sjovt. Ja, de kunne bare få det til at svinge, og få os til at suse i skørterne, og suse i hjertet og alle mulige andre steder. Det var... der var smæk for skillingen, og der var jo ånd og vid og bid bagved, og det er der stadigvæk. Det er jo mennesker, der tænker sig om. Hvorfor en kan du bedst huske? Rabalderstræde. Ja. Hvad er det ved den sang? Den kommer jo igen og igen. Fantastisk over den måde, Søren Berge spiller trommer på det der. Og bemærk det, nu ved jeg ikke, om du skal ind og se filmen nu, men jeg håber, at det stadig kommer med, hvor han springer trommespækken rundt i luften, og så får den, ikke? Det er Gasolin. Højdepunktet, som jeg sådan mindes, det er sådan noget i Aalborg, så står man og spiller og sådan noget. Ser overhovedet ikke op, og er fuldstændig optaget af det, man sidder og laver, og så lige pludselig kigger op, så hele salen står op på nærmest på bryggen med alle stolene, og fuldstændig op under loftet, ikke? Uden man nærmest havde opdaget det, ikke? Hvordan har du det nu, når du skal ind og se den så? Det ved jeg ikke. Det er lige så at gå til tandlægen. Prøv at beskrive den her gode gamle tid, 70'erne. Hvad var det for en tid dengang? Jo, men jeg sad lige og snakkede med min gode gamle ven, Tømmer Claus, i går om, hvor vi dengang vi sad nede, du ved, på gulvet og sådan noget, og folk, der sådan blev stående op, de havde ikke rigtig fattet noget endnu og sådan noget. Det var faktisk ret fedt. Det var en god tid. Ja. Kim, kan jeg forstyrre dig et øjeblik for godmorgen, Danmark? Ikke lige nu. Kan du ikke komme fra godaften Danmark i stedet for godmorgen? Det er for tidligt. Det er for tidligt. Vi er altid tidligt på færden. Ja, jeg tænkte nok. Hvordan har du her, hvor du skal ind nu og se de gode gamle? Prøv at beskrive den der gang med 70'erne, hvor I jo virkelig havde succes, eller hvor I eksisterede jo. Jamen altså, alt det her virak, som der er lige nu, og så stort som det her er blevet, sådan var det overhovedet ikke. Vi knoklede i mange år bare for at nå dertil, hvor vi sådan kunne leve lidt af det. Ikke? Og det var først de sidste år, at det begyndte at ligne noget. Ikke? Men det her, det slår alt. Altså. Og den der energi og den glæde, der var over dem dengang, den eksisterer jo stadigvæk. I den grad. Ja, det må man sige. Og den her film er jo ikke lavet hensyn til Gasolin. De har set den, de har været der, de har oplevet det. Men vi andre har et totalt umættet behov for Gasolin. Vi vil have det hele tiden, fordi det bliver aldrig nogensinde så godt, som det, de leverede.
Tak for det. Hey! Ja. Nu skal jeg sige noget på vegne af orkestret. Aha. Det er jo fordi, at i virkeligheden er jeg jo den smukkeste, og jeg er også den klogeste, og jeg er den ældste. Det er jo i virkeligheden, så Anders Østergaard har været mest ihærdig af dem, som skulle prøve at lave en film, eller et eller andet om, hvad der så foregik for 30 år siden. Og i virkeligheden må jeg så sige, at det der for mig i hvert fald, ligesom jeg tror også for resten af orkestret, gjorde, at vi sagde okay til Anders. Det var, at han havde lavet 2 fremragende film. Den ene er en svensk jazzpianist, Jan Johansson, og den anden om Hergé, som hedder Tjetil Omar. De kan selvfølgelig anbefales. Så mens vi er her, så skulle jeg jo selvfølgelig på bedste Hollywood lave ansigten. Ja. Så skulle jeg selvfølgelig trække en helt på.